gør Nasser Carter. Jens, er det rigtigt, at du er Nasser Carter? Okay, ja, han er så Er det true, at du er Nasser Carter? Er det true, at han er... Ja, jeg tror, det vil være true. Er det true, at han er Nasser Carter? Jeg har aldrig prøvet det før, men nu gør Piller du ved ham? Ja. Kan du godt lide at pille ved ham? Nasser Carter er jøde. Jo. Kom i Piller ved ham. hvorfor? Vi rører ved hans isse. mobbes med noget. Hans isse. Ej, det er synd. Han er kun 30. Hvad så vi kan lide dig, Jens? Det er mig ikke særlig meget ind at være jøde. Han er sød. Ja, han er ikke sød. Han er en dejlig fyr. Så rører vi ham lige under hagen. Jamen, hvad skal den? Altså, jeg fatter ikke lige, hvad der sker. Nå, men du skal stille mig nogle spørgsmål. Prøv at høre her. Ved du hvad, jeg synes, som jer to, I er kraftedeme. I er fandme et par smukke mennesker, begge to. Og det er du også. Hvad siger du, mand? Jeg giver dig et kompliment, mand. Hvad siger du?